Wanna believe? Wanna believe? Den kom den der vej fra i går. Og fra byen, altså så kun 2 af dem. Se det udenfor. Og et af dem var lige kørt. Fem eller 6. Juice fra the Omaris. It's Shrekets, Splagdish, Splagdish, Smolens. Sig lige stille, Julie. Hvad var det, det skulle hedde? Hjerte? Hjertekirurgisk. Hjerte-lungekirurgisk ambulator 3. Jamen, det er ikke ambulatorium. Nå, og det er lige, jeg kan finde ind, når vi kommer ind. Skal vi så ikke bare... Jeg tror heller ikke, fordi op Friendly British of Prøv at se, så vi kommer ud der, hvor det viser skilt der. Parkering 2 timer. Statue. Der står der parkering kun tilladt i opmærket båse 8. Parkering 2 timer. Buras bi Nej, det er jo det. Burak. Bare... Was that show? Jo, stod der ikke hoved engang der et eller andet Hvis sted? jeg Hvordan kom lige, hvor de just fik om, eller hvad? Vi kan også tage den anden. Kom til den anden, fordi den er måske mere kendt. Og der er familie der. Jamen, jeg gik ind helt op i nummer 2, og så ved jeg ikke, hvor langt det er fra op og ned. Det så heller ikke ud som om, at der var så mange biler. Og da jeg kom ud, der kom jeg ud mellem det Splash.